I Viborg venter en perlerække af uforglemmelige oplevelser. Bliv betaget af de endeløse labyrinter af minegange i Dagbjerg og Mønsted kalkgruber. Eller hvad med en sejltur på de smukke Viborgsøer med skibet Margrethe den Første? Viborgs historiske bydel byder på gribende historier og seværdigheder. Og når aftenen falder på, kan I overnatte på egnens charmerende hoteller, kroer eller campingpladser. Vind spændende præmier. Indtast kampagnekoden LOJE på visitviborg.dk/konkurrence. Glæd dig.